da de ankom. Ja, næsten til opvarmningen. Den officielle kamprapport skal jo indgives en time før. Og det var der. Skogran. Det er fuldt. De har scoret næsten på hvert angreb. Scorer de her, så er jeg ret sikker på, at de har uafgjort. Og den kommer altså her til Herning Ikast.